Tak skal du have. Og hvis man vil fremskynde processen, så kan man også i dag købe en færdig kogt olie, hvor man så bare smelter harpiksen ned i, og man kan købe fernisser, som er klar til som malet. Do you happen to have linen seeds? Nej. Den springer jo. Ja, den springer jo. Og her kan vi se Claus. Her er i gang med at rive en rød okker med den her olie. Så I kan se den her blanke, fine farve. Og så er den faktisk klar til at blive brugt, når vi har lige ordnet lidt på træet først. Det tror jeg først, jeg siger nu. Jeg starter med farverne. Det er sådan catchy. Ja. Faktisk, så går vi jo ikke bare i gang med at male direkte på træet. Her ser I, Anna, gider du vise den her plade med det? Ja. Her er en egetræsplade, som er, måske skal du vise det lidt ind, for jeg tror kameraet, jeg kunne forestille mig det lidt. Ja. Her er en, der har fået et par lag af sådan en gesso, og vi kalder det også ribgrundering, og den laves med lim. Ja, og her limen lavede man i middelalderen blandt andet ved sådan en masse pergamentrester, som jo er hud, dyrehud fra geder eller kalve eller hvad det kan være. For. Not cows. Kalve. Kalve, yes, yes, ja. Det brugte man. Ja. Og så nogle stumper her kogte man og renset og så videre, så fik man sådan en lim her. Du har ikke noget hudlimskranulat? Jo. Ja. Det kom der i det er bare i middelalderen så det ikke sådan ud, men i middelalderen tørrede man sådan nogle med sådan nogle plader af lim, som man kunne købe i plader. Når de så smelter man, når man har den her hudlim, som man i dag, så kan jeg vise. I dag kan man købe for eksempel sådan nogle harpiksperler, men i middelalderen var det nogle plader. Og når de smeltede op, så lavede man en limopløsning. Meget, meget vigtigt, det er jo et organisk materiale. Så når man smelter det, så skal det aldrig være varmere end 160 grader. Og faktisk så svarer det til, at vi har øvet os med at stikke en finger ned i væsken, og så mærke i limopløsningen. Og når det faktisk begynder at brænde, det passer meget godt med, at det er lige der, hvor det selvfølgelig også ødelægger det organiske effekten af lim. Ikke? Mm-hmm. Så det passer meget godt. Så det er sådan, man gør. Og så kan man jo lave forskellige styrker af sådan en limopløsning. Limopløsning, den har vi så her, og så kan man også bruge det som et bindemiddel. Men limopløsningen er ikke vejrbestandig. Så det betyder, at til gengæld, det der har en fordel i forhold til vores olie og harpiksbinder, det er, at den tørrer hurtigere. Men vi er også nødt til at beskytte den. Det vil sige, at vi kan hurtigere få lavet nogle lag og få malet korset op, hvis vi har nogle dage med tørt vejr. Så kan vi komme videre med processen, men vi skal lige så snart det er tørt, så skal vi sørge for at give det en gang af det samme faktisk, som den her binder, en gang fernis, en gang olie, harpiks blanding, til at forsegle overfladen, så den bliver vejrbestandig. Og det vil sige, at det færdige kors vil sådan set se ud på samme måde, hvad enten vi har brugt limopløsning eller vi har brugt oliemalingen, fordi fernisen til sidst giver den her blanke skønhed, den her dybde i pigmenterne, som middelaldermennesket også kunne lide, at det var skinnet, og det var også en praktisk ting, ikke? Så det kunne klare sig i vind og vejr. Så nu, hvad siger tiden?